Hej YouTube. Vi er lige inde, og der er lige en, der hedder Overgaard. Han er vist bare nu. Vi er lige ved at så brænde Stefan Pedersens hus ned. Hvad hedder han der Daniel? Han spørger hele tiden om Game Mode 1. Nu når vi ikke engang kan til lige ham, og så dræber jeg ham. Nu har jeg tilpæret ham. Håber jeg, han accepterer. YouTube, jeg har lige spurgt ham, om han kan tilbage med. Jeg kom lige til at skrive YouTube. Men nu håber jeg, at han accepterer. Så jeg håber, men jeg ved ikke det helt. Nå, her var han. Daniel Perker. Ja. Bare til spawn. Hvad hedder jeg spurgte lige, om han ville tage en PvP-kamp, men nej, det tror jeg ikke, han gør. Det her det er PvP. Men det var vist bare alt for mig i dag. Vi ses YouTube, og husk, det er sæson 1, episode 2. Nummer 2. Ja, det er rigtigt. Ja. Hej.